selvom jeg har en kæreste derhjemme. For piger det i byen er rimelig nemme, og min dyrske instinkt er svær at gemme. Han er hjemme, dreng, siger jeg, for vild, og det er altid mig, der ender hjemme med en sil. For jeg er en super, når der gerne vil være superstar, vælg mig kaviar, dame og marøn bar. Jeg har fri bar, uanset hvor I bliver. Er hen, har en flirt med en bartender. Hun vil så gerne tænde mig, sender dirty MMS'er af hendes, som jeg viser til mine venner. Som et hul. Først var det YOLO, derefter var det swag. Nu jeg